Den her type, der skal giftes i dag. Ja. Du må også sige, inden jeg overhovedet at stille dig spørgsmål. Jamen, ja, det skal da. Men okay, fordi man kan jo godt have den der med at sige, nå, men man vil jo gerne have familie og bla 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 og alle de her ting, ikke? Nej, jeg synes, det er en fed tradition. At man skal giftes. Ja, jeg synes, det er fedt. Hvordan skal det være, dit bryllup, tror du? Altså, skal det være sådan stort og pompøst, og skal hun være prinsessen? Nej, slet ikke. Eller skal det være, hey, vi holder en cool fest? Det skal være, hey, vi flyver lige de 50 tætteste til Maldiverne, og så kommer vi til at stå på en strand, og så kommer det til at være noget med mojitos hele natten, ikke? Det skal være en fest, der fejrer, det er bryllup, det skal fejre kærlighed mellem to mennesker, ikke? Jeg elsker, at jeg spørger dig. Skal det være noget stort og pompøst? Nej. Nej, bare stille og roligt. 50 tætteste, 100 tætteste måske. Bare stille og roligt. Maldiverne, alt betalt. Så er der også andre, der tager lige en tur på Gudenåen i kano, du ved ikke? Og så er der et vandrehjem deroppe, og så skal vi holde det der, du. Lyngby Tennisklub. Så er der buffet. Så er der buffet. Så er der bare til selv. Ja. Der er lidt pastasalat herovre. Livret gratis mad. Bedste. Du er simpelthen typen, der skal det. Altså, ja, det er jeg ret overbevist om. Altså, det skal en anden dag. Det skal være med den rigtige. Det skal være med hende, hvor man tænker, jeg har lyst til at fejre, hvor meget jeg elsker dig. Ja, fordi jeg kom faktisk til at tænke over det den anden dag, fordi nu kan man sige, at jeg fylder 30 år i år. Altså, det er et rundt hjørne, ikke? Og der er jo mange af mine venner, der allerede er blevet gift, men de vil jo mange af dem blive gift efter 2 år med deres kæreste og sådan noget, ikke? Hvor at... Pebersvend, er det ikke det? Ja, det bliver jeg jo. Ja? Ja, det bliver jeg sgu. Ja, så må man få sådan en stor peberkværn stående ned for en opgang, det kunne være rigtig flot, ikke? Det var ikke så meget det var mere det der med, at der er mange af mine venner, der allerede er blevet gift, og så tænker jeg lidt, hvor lang tid skal man egentlig være sammen med den anden, før man tænker, nu tager vi det her skridt her. Ja, det er jo virkelig forskelligt fra person til person, eller fra par til par. Men jeg vil sige et par år minimum. Ja. Fordi altså, selv efter 24 måneder, så er der stadigvæk nogle ting, hvor man tænker, den side af det havde jeg ikke lige set. Det er meget fedt lige at have set alle sider, inden man bliver gift med personen, ikke? Og har været mere afsted på mere end 2 ferier. Ja, det er også en meget god regel. Ferie, det er der, man finder ud af, synes jeg, om man sådan kan sammen. Jeg synes, det er, når man flytter ind sammen. Altså, når man skal have en hverdag op og køre, ikke? Jo. Ferie, der er det jo bare sådan, nu er vi bare på fucking Kreta, og har det fedt, og spiser is, ikke? Og drikker vin og Men alligevel, Christoffer, så når hverdagen, der kan du jo skride jo. Der skrider du stadigvæk på arbejde, og jeg ved godt, når du kommer hjem om aftenen og ligger i boxershorts på sofaen og spiller Playstation. Jamen, det er rigtigt, men jeg tror umiddelbart, at jeg vil have lettere ved at klare en diskussion på Kreta, end jeg vil en tirsdag aften, hvor jeg kommer hjem fra en lang arbejdsdag og er lidt træt, og hun brokker sig over, hvorfor fanden hænger håndklædet ikke der, hvor det skal, ikke? Der kan man godt blive sådan lidt, så tror jeg lige, at du udskød det bryllup et år mere, ikke også? Hvad brokker du derovre? Nu kan du lade det op til, det er hende, der brokker sig, og det er aldrig dig, der brokker dig. Jeg kan også godt finde på at brokke mig. Jeg er ikke typen, der brokker mig. Hvad brokker du derovre, hvis du brokker dig? Jeg kunne sige mange upassende ting lige nu. Det vælger jeg ikke at gøre. Jeg kunne godt finde på at brokke mig. Jeg kunne ikke finde på at brokke mig over sådan nogle praktiske ting, fordi det er sådan noget, jeg bliver knaldet i baghovedet af. Sådan noget, hvorfor har du ikke tømt opvaskeren? Hvorfor har du sådan noget, det kan jeg godt blive lidt træt af. Så det kunne jeg aldrig selv finde på at gøre. Jeg føler ikke, at jeg er en jaloux type, men det kunne godt have noget at gøre med, måske, hvorfor sidder du på hans skød, eller hvorfor... Sådan noget kunne jeg godt... Også noget jalousi? Ja, måske mere end... Det var slet ikke det, jeg var ude i. Nej, det er det første, der lige popper ind. Er det rigtigt? Det er sådan noget, jeg godt kan blive... Ja, det ved jeg sgu ikke, kan. Hvad kunne du brokke over? Hvad tænker du? Jamen, jeg kan jo godt brokke mig over sådan noget med... for eksempel, hvis det er, der er blevet handlet for meget ind, og det så ikke bliver brugt. Og jeg er selv lige så dårlig til det. Jamen, der er helt ligeglad. Og det er jeg jo ikke jo. Altså, jeg er sådan en, hvorfor fanden købte vi den store leverpostej, når det er, vi kun kan spise den? Ja. Jeg kan godt blive irriteret over, når piger de sådan hakker, eller sådan har sådan en tone, hvor man tænker sådan, hvorfor siger du det på den måde? Hvorfor kan du ikke sige det helt stille og roligt? Altså, hvor det er, de ryger op i et felt, altså hvor det kan tit være, fordi at der ikke lige er blevet spist frokost, om solen skinner udenfor, og man sidder i en bil, og man er lidt træt, og der er alle faktorerne for et godt skænderi. Det er der. Der er simpelthen en grundlag for et rigtig godt gammeldags fur. Og så kan man godt komme til at sige nogle ting, man ikke mener, ikke? Og så kan man godt blive sådan lidt, så må du lige trække luft ind til. Jeg skal lige hurtigt fortælle dig en nyhed her. Der er en indisk kvinde, som hedder Mangli Munda. Dejligt flot navn faktisk. Hun er 18 år gammel. Hun har været ramt af en forbandelse, siger de i den by, hvor hun bor. Fordi de ældste i landsbyen, hvor hun bor, de mener nemlig, at fordi hun har været rigtig uheldig med mænd og sådan noget der tidligere, at så skal hun altså ikke giftes med en mand. For det er de ældste i byen ligesom bestemt. De har bestemt, at... hun skal giftes med en kvinde.
En herreløs hund har de fundet, ikke? Mange limunder for helvede. Ja. Brylluppet, det blev altså hurtigt arrangeret. Den lokale guru havde overbevist forældrene om, at deres pige var besat af uheld, og hvis hun giftede sig med en mand, så ville uheldet ramme familien og landsbyen. Og nu vil jeg bare lige sige her, at brudens far udtaler, at han hedder Sri Amunda. At gifte sig med en hund er den eneste måde, man kan komme af med en forbandelse på. Der har været mange af den slags bryllupper i vores landsby og i nabolandsbyerne. Det er skik, som vi tror fuldt og fast på. Ja, så det vil jeg faktisk opfordre til, Kristoffer, går det helt så galt med de damer der på et eller andet tidspunkt, ikke? Så det leder mig til et spørgsmål. Hvis du skulle giftes med en hund, hvilken hund skulle det være? En labrador, sort labrador. Det kom lidt for hurtigt, synes jeg. Gjorde det? Ja, det synes jeg. Kikset.